Goddag og velkommen til Jan Kvist & Ko's app Min Arbejdsplads. Denne vejledende video skal illustrere, hvordan man opretter og sletter en bruger på appen. Det første trin, vi skal udføre, er at logge ind på appen. Det gør vi med det udleverede brugernavn og password. Når vi er kommet ind på siden, skal vi vælge kontrolpanelet, som findes øverst i højre hjørne. Her dukker der en menu op, hvor vi skal vælge brugere. Nu er vi inde på oversigten over brugere, hvor vi vælger funktionen øverst på siden, tilføj bruger. Nu skal vi udfylde brugerens informationer og angive et brugernavn og et password. Passwordet skal være på 5 karakterer eller mere. Vælg tilføj nederst i højre hjørne, og handlingen er nu udført. Her har du en oversigt over din bruger. For at slette en bruger skal du tilbage til menuen brugere i undermenuen i højre side. Igen får du en oversigt over brugerne, og du kan her vælge hvilken bruger der skal slettes. Dette gør du ved at trykke på det relevante brugernavn. Du er nu tilbage på oversigten over brugeren. Tryk slet øverst på siden for at slette brugeren. Du vil nu få en anmodning om at bekræfte sletningen. Tryk OK for at godkende dette. Brugeren er nu slettet. Du kan vælge pilen i venstre hjørne for at komme tilbage til menuen. Tak fordi du så med.